med foran, fordi der er nogle af danserne, jeg tror, at jeg sagde til mig, der var 79 dans. Og jeg er helt sikker på, at vi kan i den 79 dans. Så vi håber, at der er stor opbakning fra instruktørernes side til at hjælpe os i gang. Jeg ved ikke, at der er